Ej, du kom ud i fremtiden. Hej. Skal vi ikke bygge en snemand? Kom ud og leg med mig. Vi laver aldrig noget mere. Du bor der her, du er ikke rejst din vej. Vi var så gode venner, og nu er det slut. Og ingen vil sige hvorfor. Skal vi ikke bygge en snemand? Bare en lille bitte snemand. Godt, vi kører. Hvorfor fanden tager du den? Det var bare det alarm, der skulle tændes der. Fedt, man. Jeg troede ikke, det gik. Du har styr på sagerne, Kasper. Selvfølgelig. Var du inde i den? Så står du bag ved mig. Jeg kunne bare lige se, det sidste jeg så af dig, det var, at du gik ind i bilen. Og så kom du gående bagfra. Lad... Fuck nu af! Ikke falde. Be gone. Be gone. Be gone. Tilbage, Kasper. Bagud. Vi bakker stille og roligt væk. Der er ikke sket noget her. Åh, du har tæt på! Fuck, det kunne have været godt! Nej, mand. Ha- What?! Shit! Shit! Jeg sigter jo ikke engang direkte på dig. Jeg har bare sigtet på tunnellerne. Jeg er inde i en ammunition. Jamen, jeg kommer ind til dig nu. Perfekt parkering. Hvad... Har du købt noget herinde? Ja. Hvor har manden, der højre, skulle være herinde? Hele højre hylde herovre, det har jeg købt. Nå, det kan jeg godt se. Ikke sådan. Jamen, manden han er her ikke. Han er ikke på ferie nu. Hvem var det så, der ligger derom og tager en lur? Det er hunden. Nå, for helvede. Ja, okay. Ja. Det kan jeg godt se. Skal nok lige flytte ham. Hunden. Nu går ind og lægger. Den lægger. Ind og lægger. Altså, der kommer, der, han flytter sig ikke. Der kommer, eller hunden flytter sig ikke. Der kommer bare mere af det der rødbedesaft. Eller tranebærsaft, eller hvad det er. Ud fra hunden. Ej, nej, nej. Jeg er ikke så god til at styre den her. Altså tænk på, jeg ved ikke helt om det er meningen, vi må være herinde, når der er lukket, når han er på ferie her. Tror du godt, vi må være herinde? Ja, han elsker, når vi er herinde. Jamen, så bliver vi ved med det. Jeg har tømt mit maskingevær herinde, og får ikke politi efter mig. Skyder en enkelt flere. Det er løgn. Nu er vi ude, hvor det er kriminelt. Kommer de egentlig herind, tror du? Du kan ikke gemme sig bag disken. Au! Au! Man kan ikke gemme sig heromme. Nej, han vil ikke dukke sig. Han kan godt være på. Ej, ikke ind foran, ikke ind foran. Ikke ind foran. Der var en, som jeg skød. Der var to. Der var en, der var to. Der var tre, der var fire, der var fem. Politi. Så, der var tre. Er du ovenpå? Ej, jeg er lidt sløj. 3, 2, 1. Jeg giver dig 10 stjerner. Det der, det er klart 10,5. Fuck, den var god, den der, mand. Det skulle være så lidt tid for. Det er en baglands rygbombe. Det var helt klart tid, det der. Jeg fik lige bjælken med. Det kan jeg godt lide. Lækker. Lækker detalje lige med at rydde, hvordan der kører ned. Nej, nu er der ny.
Wow! Fuck! Hvorfor springer de i luften? Der var to oven i hinanden. Nå. Go! Åh, mand. 14 ud af 11. Du fik mig. What? Jeg har ikke gjort noget. Jeg sad bare oven på scooteren. Criminal. Der er politiboy. Wow! De kentrer med politiboden. What? Nej, ikke alligevel. De er bare meget rystet over, at de lige kører galt. Eller sejlede galt. Skal vi op ad nakken? Ja, der sidder tre oppe i den. Okay. Au. God. Jeg kommer med, jeg kommer med. Ja, skynd dig. Ah. Helt tilbage. Ja. Ah, gå nu væk. Lad nu være med at skubbe til dem. Så står jeg og skubber til dem, der allerede er døde. Nej! Nej! Du skal ikke skubbe til dem, der allerede er døde, de dumme... Oh, fuck, hvor er du dum, Steffen. Jeg fik den. Jeg kommer ned til det. Yep. Men jeg skal lige af med dem. Jeg kommer op i bunden nu, jeg er hernede. Okay. Jump. Sejl, min ven. Fedt, man. Finally, we got it. Whee! That is how you do it. De der ligger, de ryger bare rundt. De ligger om bagved, ja. Vi har smidt en af ude i verden. Med to. Der er en mere. Er ja, alle, ja, nu er alle væk. Åh! Oh. Har lagt mærke til deroppe på helikopterpladsen, at helikopterne bare flyver op og ned, og op og ned, og op og ned. Hvor ser nu lidt af de igen der? Hey, det ser faktisk ud til, at han flyver væk, ham der. Det gør han sgu også. Og der er en anden, der er klar til landet. Jamen, han har været deroppe i lang tid nu. Nå, jeg har fået en Uber. Har du? Mhm. Det der, det er ikke nogen ubåd. Nå, så har jeg ikke.